Goddag. Nej, lidt længere væk. Lidt længere væk. Vi har trykket et mega-hyl eller sådan noget fra hylsortimentet i Harald Nyborg. Prøver vi at se, om det virker. Vi starter med den første. Det er min fætter, der har lavet den. Bare kom med det. Bare løb, når det er. Læg ned på jorden. Bare læg ned på jorden. Det er sikrest. Løb. Okay, Kasper, prøv at holde her, så prøver vi min. Det ser fucking meget mange. Her, jeg har min herovre. Okay. Bare lige her. Jeg har også... Ja, pas på det. Ja, det er okay. Wow. Sagde jeg ikke, den sagde bange, Joachim? Læg den ned, det er sikrest. Jokke, optog du den, der sprang? Ja. Skal jeg tænde den, eller hvad? Du skal ikke stå med hovedet helt ned i det. Kan du ikke lige komme og dække sig? Hvad? Kan du ikke komme og dække herovre? Her ligger han. Eller hun. Du kan bare løbe den der vej. Ja, det er jeg lige lidt ud. Så bedre ud. Den er lige så. Der kommer en. Den ser bange på noget, ikke? Kom nu, vi har fucking med 2 minutter. Næsten. Bare slå, bare tænde en lyser. Nej, kom nu. Skal jeg tænde den eller hvad? Du har sprunget hånden af, så. Fryst den. Okay, så bare den over.